Man kan godt mærke, der er kommet nye ejere. Ja, det kan man godt nok godt. I gamle dage, der kunne man følge med, selvom man fløj i slow motion. Ja, det kunne vi godt nok godt. Der kunne det tage en halv dag at komme til Rostock, og folk de nød det. Ja, det gjorde vi godt nok godt. Men det har de der fra Scandlines også fået ødelagt. Så, nu starter det! Scandlines Gedser Rostock. Ny hurtigfærge, halveret sejltid til glæde for de fleste. Ved du, hvad vi skulle? Nej, det ved du. Ja, det ved jeg. Vi skulle klare til Poul Thomsen, skulle vi. Jeg har ikke mest til duer.